Hej, og velkommen til. I dag der spiller vi Trio, og det er faktisk lang tid siden, jeg har gjort det. Det var meget hyggeligt med Bimse og Billy, og det gik en del bedre, end det har gjort både i duo og i solo. Det virker bare som om, at solo og duo, at man møder nogen, der er meget bedre end en. Ellers så har vi bare haft en rigtig dårlig dag, dengang det skete. Og i Trio, det var som om, der gik det bedre. Fik en del wins faktisk, i forhold til, at vi har fået det andet. Så det, ja. Enjoy! Jeg prøvede at finde vores nye motel, for dengang vi lavede motel der. Ah. Oops. Der har vi vores standardskin her på. Ja. Good old starting. Ja, det har jeg jo ikke lige. Du er gået fuld gain. Jo, vent lidt. Jeg kan unready. Nej, så må du skynde dig. Okay. Det, så skal jeg jo have den der på. Er det de første skin der? Nej, mit første skin. Ja, mit første skin, det er det samme som du bruger. Så jeg tænkte, det går ikke. Det kommer aldrig med. Og ved næste, nummer 2 skin, fuck, nej, det var Rexen, som er jo, altså backblinget, jeg har på til den her. Altså mit første skin var Rexen. Jeg kan huske, vi kom hjem efter skolen der, til, og mig og Rasmus, det var bare sådan, God fucking Rex! Og så købte vi bare begge af Rexen. Jeg kan huske, I pjekkede fra skole for at se de godt Rex. Ja, det alle gange. Begge de gange, der var nyt, eller jeg tror, det var 2 eller 3 gange, og vi pjekkede alle gange, der var nyt. What? Jeg forstår ikke helt, hvad der skete med de cubes. Der var for Kevin tilbage i 5 forskellige farver. Han har fået børn, han har fået far. Han har virkelig fået en knaldet mange mm-hmm. af dem. Og så er der sådan en gul dame derovre. Det er fedt, det har de gjort med, at itemsne går ind i deres eget spot. Ja, det er nice. Det er godt, Bimse. Det ved jeg ikke. Nå, det er dig, der skal med den der. Jep. Det tager som om, at du er god, så. Han laver den samme. Det er ikke mig den her gang. Hvordan? Er det en turret? Der er sådan nogen, der kun er her. Og så... Ja. Der kommer en i Boney, har jeg hørt. Hvis det kommer her, Chimera, og whatever, for sådan noget. Bimse, det er jo toxic, det der. Bimse, men altså... Okay, skal vi lige aftale, hvis han bliver nok spredet ved ham? Ja, egentlig. Han bliver nok lidt med, for der kommer en der. Han er cracked. Han er ramt. Jeg er sendt til månen. Jeg bliver sendt igen. Jeg beder ham bare. Det er en god tur. Med mig. Nej, det er helt andet hold. Nej, men vi spiller trives. Det er ja. Helt andet hold. Det er bare 3. 100. Knocked. Okay. Nice. Så vi... Jeg mister bilen. Nej, jeg så den ikke engang. Jeg har aldrig... Jeg tror, det er hurtigt endelig. Nå, men jeg skal heal igen. Jeg blev sendt. Det er ikke big shell, du kan suit derinde. Hvorfor er det, man skal suit på ting? Jeg vil gerne have minisen også. Jamen, det er sgu flit bøs. Har du set det skimt, han spiller med? Nej. Nej. Bimse er bøsse, så derfor spiller han håndbold. Det er indendørs for udvært, det er alt for koldt. Han ser godt ud i stramme shorts og holoshirt. Ej, jeg gider fandme ikke se Bimse i stramme shorts. Det har du da. Der har jeg sgu da. Det er billigt bare skamet for sit 2 HP, hun mangler. 3 faktisk. Nå, okay, close one. Bimse, ikke så højt. Nej, hvis jeg... Du får mig dræbt. Du er ikke til bekymret mor, du er ja, så. Du får mig ikke dræbt. Nej, ikke så højt. Ja, men det er fordi, jeg selv skulle op ad den også, jeg gider ikke dø. Ja, men du lyder bare så sød. Nå. Hvor er herovre? 31, 32. Nok en. Gal, jeg er jo Kobe Bryant. Og så er en på en busken. Så er der også nogen helt derude. Der er nogen derude, ja. Han cracked op. Og der er en hernede i bussen. Der er en hernede i bussen. Mega. Nok. Der er vi lige kortet. Men der er fucking fest, jo. Ej, nogen skal vi sparke. Ja. Kan jeg nå reboot herinde? Ja. Ja, det kan vi godt. Don't do that. Nej. Det kan man. Det er kun lidt draggy. Ja, det er også det. Og build switch. Du kan også tage hver vores bil, det havde været endnu mere spændende. Ja, men det kunne. Nej. Åh, så jeeeet! Wow, holy fuck! Hvad gør det? Hopper du ud? Nå. Ingen krabbet. Hun er ved. Oh shit. Dragger hende, ja. Nok. Nok, der er ingen mere. Nice.
Det er sidste år, vi tager. Jeg er to. Jeg er to tilbage. Har du mange match? Jeg sidder der en herinde. Det tror jeg da. Prøv bare at være sød ved dig. Jeg har en nabo. Der sidder en herovre. Ja, det er solos de to sidste. Jeg blev godt nok presset med solos. Jeg får kun mere liv der. Ja, jeg har en spørgsmål. Du er oplåst. Nej. Jeg falder lige minutter. Han har pulen 75. Nice. Let's go! Ja! Okay, Trius, det virker som om lidt bedre end dus. Ja, det gør det altså. Holy shit. Og Pims, du lærer ready up. Ej, dygtig. God dreng. Det var fordi, vi vandt. Nå, det der. Nå, så er det ikke noget. Bare lad mig tabe, det er mest smart. Er du good herovre, Pims? Ja. Joink. Oh my god. Oh. Oh. Jeg savner lidt det samme. Nogle ting. Thank you. Okay, jeg går over i ild lige nu. Hvad fanden er gang i? Jeg vil spørge den der telefon. Nej, jeg troede, du var den der machine. Den er da her cute. Jamen, jeg får et chok hele tiden. Jeg tror faktisk, der er en rigtig lame. Jeg er sådan... Ah. Nej, hvad? Nå, der er den. Mere ild. Ah, så løber hun heller ikke. Åh, fuck. Undskyld. Au. Nu er der så flere. Skoven er revivet. Ja, men der er lige nogle flere nu. Og Billy er også imod mig, åbenbart. Så det er meget fedt. Åh, jeg føler bare, at jeg blev pillet over den zone der. Der er nogen, der er på mig! Jeg tager deres bil! Fuck det, shit! Ah, de skyder alt! Oh, fuck. Der er en opfølgelig. Ja, han... Han er meget low, han kommer... Han er fisk, selvfølgelig er han fisk. Jeg dør lige lidt. Jeg dør. Body! Fucking idiot. Oh my god! Jeg kunne ikke trække på dig, da jeg kastede over hjørnet, så kom det skal du kaste mig så fucking langt? Jeg ved ikke, hvordan man spiller spil! Ej, det er pinligt at kigge på det her. Jeg er lige for kornet sig selv. Jeg skal bare... Wait, der er det ham, der vil reboot, ah. What the fuck? Ja, du er lidt vej nu. Han er lidt. Ikke, at du er død, så gengæld. Ja, så bliv. Ja, ja, ja. Du kan købe noget med den vending machine der. Der er sådan nogle derovre, så det går du lige skal passe på. Ja. Hvorfor var det bare alle hold skulle på mig? Vi så Knight, tænkte ham der han OG, ham skal vi passe på. Yep. Dem. Den der bold der rykkede sig lige, så putte jeg en bold ud fra firkant. Hvad rykkede den sig? Yep. Hvor? Hvad for en? Den der. Den trillede lige en. Det går den der. Wait. Hvor er den på mig? Live event. What? Ja. Den, what? Den er sådan... Den har rykket sig et par gange, nogle af dem, men ja. Det er sådan, der går en del timer imellem. Nå, værsgo. Du fik lov til at se det. Ja, tak. Mange tak. Au, jeg kigger ild. Det er dumt. Kan man bare spille? Det er mange ting, man kan dø i. Den er nummer 12, jeg kigger på den. Den firkant, der rykker sig. Ja. Hvor mange er det? Hvad der kunne jeg hjælpe dig, Bimse? Så skulle du lige sagt, at du skulle have spillet noget. Det var det, ja. Åh. Det er dyr, det her. Det er jo ikke... Vi har ham her. Dagen. Han giv. Pussy. What the fuck? Ja, det var mig, sorry. Au. Vi kan da bare ikke væk så. Det er dog kom bare med mig side. det kan godt lide. Åh, jeg er træls. Sådan. Sikkert. Yep. Hvordan kiste er der ikke sad? Og der er med en. Fyld pumpen!
Åh, oh, guldpumpen rammer bare max damage. Hun er nede. Åh, oh, hun er igen. Oh. Nej, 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 nej. Oh. Jeg har one-shotet alt så mange hernede. Wait. Kan du komme ned og bygge mig bag dig? Kæft, det er smart, det der vimse. Nej, fuck! Kom lige, kom jeg kommer og hjælper. Hun er kæft, det var altså høj IQ, det der. Har du mange mats? Hun død. Fuck. Jeg har ikke været, der er ikke nogen, der har nok. Der ligger en milliard nok. Det er mange. Okay! Bro! Fuck, du pumpede mig bare. Helt smadret også. Nå. Nice. Ham den anden er 1 HP. Ham skjoldet. Okay, hvem sniper? Åh, jeg brænder fucking meget. Jeg brænder fucking meget. Åh, ah. Kan du komme ned? Bare vælg lortet. Nej, det går for mig. Bare vælg Billy. Åh, hun døde engang. Hvad regler kan du sove ud? Åh, han er nok hende der ristet. Han fik ristet den anden nu. Så første vi lige den gang. Ja, hun er der helt over, hun dør. Goodbye. Det er jo en billig special, det der. Det er, ja, det er en klassisk billig. Nu er jo klassisk skin på os. Værsgo. Kæft, du er hot. Grill. The fuck. Hvordan vil du ikke spliffe, når du gør sådan noget der? Bedre spænder. Jo, bare. Altså, ja, det synes altid, man bliver spiffet. Hvem siger, at Nate er lever mod dig? Det går det ikke, Hjelvåndens skyde, faktisk. Det gør nok ikke. Og der er det Bimse skyde på, jeg skal skyde på den anden. Sådan der, joink. Fortjent, synes jeg. Den kommer jeg ikke mere op i, den der. Jo, kommer den bygge op ved siden af. Jamen, for helvede. Det er galt. Og så skal Billy også lade ud. Oh my fucking god. Nej! Easy. Jeg kan ikke, hvordan overlod jeg det? Ej, der kommer folk! Billy! Det er hader holdet moment, det der, synes jeg. Vel tastet! Væk! Ah! Og bagen mig, og bagen mig, ja. Jeg ruller på mig, ikke? Hey, ham bærer sig nu, Kjellu. Det er han nok. 110 var ham her. Ham løber sig nu. Hvor ved dig? Ja, det er nok ved to. Jeg har ingen lyd, så jeg mister bare fucking mig til forholdet, jeg ved engang. Jeg ved, hvor du har noget håb i. Jeg ved, hvor jeg har noget fucking lyd i. Du ved, du kan nærke den ud, der. Det tiltrækkede jo allerede endevis, da jeg gjorde det. Det er det. Det er mega smart. Det er ham derovre, han er der pisselig der. Meget. Altså, der er gang i den i trio også, synes jeg, men det er mere overskueligt på en eller anden måde. Men det er måske ikke bare de største switch, man er mod. Jeg har fundet frem med. Hvem tænker synger sol? Må vi høre? Velkommen til Køn og Bimses julegiveaway! good time.